Hver eneste dag skyller der plastik i land på Jyllands vestkyst. Vi tager bare færdig lidt. Rigtig meget plastik endda. Vi har samlet ca. 1000 tons affald op hvert år. Vi vil vise verden, at affaldet fra stranden kan bruges til noget. Så vi fik nogle dygtige arkitekter til at designe en bænk og en skraldespand. Og den skulle bygges af plastikken, som var samlet op på stranden. Og det er med en beholder, der bruges til opsamling af plastik på strandene, og så et bænkmodul, fordi det er faktisk... Så kan strandgæsterne sidde og kigge lidt ud over havet og tænke over, hvordan vi passer på vores dyrebare natur. Den hårde havplast blev afleveret til virksomheden Åge Vestergaard Larsen, som er eksperter i genanvendelse af plastik. Her blev en del af det, som før var affald, omdannet til fint granulat, som så kunne støbes om til en ny bænk. Så vi tog alt det hårde plast, som vi kunne finde. Det er firmaet Dansk Rotationsplast, som har fremstillet bænken. Og her er den så. Vores bænk og spand, den er lavet af dunke og fiskekasser og andre ting i hård plast, som vi har fundet på den jyske vestkyst. Og det har vi samlet sammen og så lavet til en granulat. Det bliver støbt til det her arkitekttegnets form. Bænken består af 10% havplast og 90% andet genbrugsplast. Ellers ville den simpelthen ikke kunne holde til at have en hel familie siddende på sig. Vi skal finde ud af, hvad for nogle produkter der er det egnet til i en 100% eller 50% model. Så vi eksperimenterer på det, og det bliver den næste del af Bænken og Spand-projektet. Projektet har vist, at plastik er en dyrebar ressource, også selvom det bare ligner affald.